Mandag mødes Midtjylland og Brøndby igen, denne her gang i Superligaen. Der er ikke mere at spille for i den her sæson for Midtjylland. Pokalfinalen er overstået, og de kan ikke hente FCK på nogen mulig måde. Brøndby derimod er nødt til at sikre lidt af deres ære i den her sæson. Og jeg tror, de vil gøre alt, hvad de kan for at nå den fjerde plads. Jeg tror, Brøndby vil ud og vise noget, og jeg vælger derfor at spille på, at Brøndby vinder kampen.